Kom frem, Sammy, jeg sidder tæt.
kommer! Straffe.
Professor, kom en gang. Hejs, kom en gang. Han sidder rigtig godt, Annika. Han sidder Mathias. Han sidder Mathias. Han sidder Mathias, når vi får svaret. Så gør det kompakt, når vi spiller. Så er det spredt. Carl, prøv at tage løbet fra dig nu. Carl! Langs linjen ned, langs linjen. Carl!
Mathias, kan du komme ind og hjælpe? Kom nu. Sådan der. Thank you.